Hej YouTube, i dag vil jeg fortælle jer, hvordan man får YouTube til computeren. Ja, I hører rigtigt, det er YouTube. Og i dag skal jeg fortælle jer, hvordan man gør. Se, så gør vi sådan. Så går I under YouTube Download. YouTube Download Windows 8. Det kan være, I har Windows 7, men jeg har Windows 8. Så går vi herind, og så skal vi have YouTube. Så trykker jeg bare på Download Now. Download Now. Så downloader den. For jeg elsker YouTube. Se, så downloader den her. Altså, 1 second. Og se, så kommer den. Nej, det gør den ikke. Der, sådan der, ja. Så her ser I. Next. Install. Sådan så ligger den. Finish. Nogenlunde. Så kommer den op her. Download for mig. Download. Download. Hvorfor gør den ikke? Bare det må egentlig undskylde, men download from UL. Cool, download, sådan der. Fint nok. Please try again later. Det må jeg undskylde. Så prøver vi lige noget andet. To download. Free. YouTube free download manager. Download. Okay, så downloader den igen. Jeg tror det var noget forkert, jeg gik ind på. Det kan free YouTube download. Så kommer den der. Ja. Så kommer den her. Dansk. Ja, for jeg er dansker. Så kommer den her. Velkommen til free YouTube download. Next. Og jeg accepterer aftalen. Det skal I gøre, for at kunne komme videre i livet. Ej, rolig nu. Og I kan se min YouTube-kanal. Og I må ikke trykke afbryd, men det I må gerne vente på den. Så færdig. Se, skal vi se om den starter? Se, så kommer den. Så skal den der. Her, så downloader den. Kopier et YouTube-link og sæt det og indsæt det her. For eksempel, nu går jeg lige ind på Google. Så vente. Og så kopierer I den der link fra i Google. Og så trykker indsæt, hvordan mit hundeliv er. Se, så ser I. Så kan jeg downloade det later. Se, så download. Det kunne være bare download. Se, så downloader den. Så burde den komme op et eller andet sted. Så 2 sekunder. Jeg skal lige finde det. Og se, så kan jeg se den her. 2 sekunder. Dette er hvordan mit liv er fra mig i her. Jeg hedder Trold, og jeg vil gerne fortælle jer, hvordan mit liv er. Men det var alt. Og det her virker. Og jeg selv prøvede det. Tak fordi I så med. Hej.